Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil vise jer, hvordan I strikker nogle pæne knaphuller. Der er nogle gange, man får udfordringer med, at knaphullerne de bliver nærmest todelt, og man har sådan en løs tråd, som gør, at man næsten ikke kan finde ud af, hvor man skal knappen ind i knaphullet. Så her er lige et lille fif til, hvordan man får det strammet op. Knaphullerne, om man laver dem i ret strik eller i glat strik, så er det samme teknik. Men at få sådan et helt regulært rundt hul, det er det, jeg skal vise jer nu. Jeg har en lille strikkeprøve her. Og det er jo altid godt med en lille strikkeprøve, så det er bare med at øve sig på at få lavet nogle knaphuller. Jeg strikker hen til placeringen for mit knaphul. Og så skal jeg lave et omslag. Og så strikker jeg to ret sammen. Det er det, der ofte står i mange mønstre. Og det er, som det er. Problemet er at få det her hul cirkulært rundt og ikke få en lang maske her ved siden af. Men her har vi gjort det, som er ofte skrevet i mønstret, slå om og to ret sammen. Så strikker jeg min vrangsidepind. Og nu nærmer jeg mit omslag her. Og når jeg kommer hen til omslaget, så strikker jeg mit omslag vrang. Helt almindeligt. Og det er et dejligt stort hul, der bliver her. Det, der så skal ske, det er, at den næste maske, den skal jeg strikke drejet vrang. Så jeg sætter altså pinden ind her bagfra og strikker den vrang. Det er det, der får strammet mit knaphul op, så jeg ikke får den skæve lange maske her ved siden af hullet. Så det er den efterfølgende maske, der bliver strikket drejet vrang. Vi strikker lige en ret pind. Vi strikker lige en ret pind henover, så I kan se knaphullet. Og denne her teknik med den drejede maske efter omslaget, den gælder altså, om det er i ret strik, eller i glat strik, eller i rib. Sådan her. Altså et helt regulært hul. Det står helt skarpt, hvor knaphullet er. Man er ikke i tvivl, om det er her, eller om det er i masken ved siden af. Og man kan ikke se på den maske, vi har strikket drejet. Den sørger bare for at strikke lænken, eller stramme lænken op, så man får et fint og rundt knaphul. Så i gang med at øve jer. Det er slet ikke så svært.